Sæt lidt ud. Godt dog. Hej. Jeg har egentlig et helt simpelt spørgsmål. Og så har jeg også nogle helt andre svar, end dem du vil give mig. Hvorfor er det helt præcist, at du gør et og skriver et, men rent faktisk praktiserer noget andet? Hvis du er hundetræner. Og som almindelig hundeejer, så forstår jeg godt, at du gør som hundetræneren siger. Det gør man jo, fordi at man ved jo ikke bedre. Men hundetrænerne burde jo rent faktisk vide bedre. Fordi de skriver jo alle sammen, vi træner positivt ud fra belønningsmetoder og ud fra den nyeste viden. Wrong! Det gør de ikke. Jo, de træner ikke. De træner ikke ud fra den nyeste viden. De træner med belønningsbaseret, og de tror, at det er positivt. Det postulat vil jeg godt lige med til jorden. Og jeg vil gerne vise jer her, den tager lang tid den her video, jeg vil gerne vise jer også her på tavlen, om hvordan hundens hjerne fungerer. Musens hjerne og menneskets hjerne. Altså pattedyrs hjerne, hvordan de fungerer. Og det har noget at gøre med, hvad det er for nogle stoffer, der kommer ind i vores hjerne, kommer gennem hele vores system. Og når man bruger belønningssystemet, det vil sige, at man giver en godhed for rigtig udført adfærd, så træner du din hund i at blive afhængig. Fuldstændig ligesom på kokain, øl, hvis du bliver alkoholiker, eller hvis du er en træningsjunkie, der skal have mere og mere og mere. Det vil sige, når du bruger de her stoffer, så kommer det til at blive en hund, der bliver afhængig af det, du gør. Og det er lige meget, om du bruger en godbid, du bruger et trækketov, du bruger et bideskæl, eller du bruger en bold. Hvis det er, at du bruger et redskab, og har det som fokus, så er det, du får negativ træning. I min verden, fordi at det, du gør, det er, at du gør din hund junkie. Du gør din hund afhængig af det, der sker. Jeg skal nok forklare det, og der er helt tekniske detaljer i, og det skal nok vise på tavlen, om hvorfor at min evidens, for det er evidens, det er sprit ny evidens fra 2021, og det er ikke noget, jeg har opfundet. Det er noget, jeg har trænet med i 10 år. Det betyder ikke, at jeg vidste, hvordan mekanismerne fungerede, for det vidste jeg ikke. Det har vi nu fundet ud af, og det har vi så haft trænet igennem de sidste 10 år. Så man kan sætte sig ned og sige, jamen Henrik, har du overhovedet vidst, hvad du lavede? Ja og nej, men det har åbenbart været rigtigt, det vi har gjort. Og vi træner med et helt, helt andet stof, end det, der hedder dopamin, noradrenalin og adrenalin. Alle de her tre ting, det er afhængighedsmidler. Det vil sige, at din hund, den skal ikke bare sikre. Vi siger også, jamen det er jo naturens egen kærlighedsprodukt. Nej, wrong, det er det ikke. Der findes et andet stof, jeg skal nok komme ind på det, og det er det, vi skal bruge i stedet for. De her, det gør bare din hund afhængig. Det gør bare, at din hund egentlig vil sætte sig ned og sige, den skal bare sikre, at den gør det samme, som det skete før. Altså hvis den går ud og løber derhen og tager en godbid og kommer tilbage og får en godbid, så siger den, så gør jeg bare det, så er det det. Men så gør den det, så kan den blive ved og gøre de her ting. Og hvis du kommer til at gøre det alt for meget, og det gør det, når du skal have en sportshund, så laver du en sportshund. Alt dig, der dyrker sport med din hund, sådan rigtig for alvor. I laver altså hunden, der er afhængige af jer. Vi kan også godt lave hunden, der er uafhængige af os, der gør det af rigtig kærlighed. Det du så som hundetræner kan sige, hvor ser min hund, der har fokus på mig? Ja, selvfølgelig har den fokus på dig. Den er afhængig af dig. Men tror du ikke også godt, at hvis jeg gik rundt inde på Vesterbrogade med en pose kokain, tror du så ikke, at jeg kunne blive gode venner med en rigtig masse junkier? Hvis jeg gik ned på den lokale bodega med en sexpack, tror du så ikke, at jeg kunne få hele værtshuset til at gå efter mig? Jo, det kunne jeg godt. Eller kunne jeg den, der er afhængig af at spise meget mad, kommer med 6 flødeskumskager, så kan jeg også godt blive gode venner med dem. Men det er jo ikke mig, de er gode venner med. Ergo, det er heller ikke dig, din hund er gode venner med. Den er bare fokus på dig, fordi at den gerne vil opnå noget. Du er bare nøglen til det, den gerne vil have. Du er altså, som menneske og person, har du ikke andet værdi, end jeg kan også gøre det ved din hund. Og det vil sige, så har den jo ikke det forhold til dig. Den kan også få det til mig. Den kan også få det til en anden hundetræner, som kan finde ud af at gøre noget af det samme ting. Så det er altså ikke dig, der har et forhold til din hund, eller din hund, der har et forhold til dig. Den har et forhold til genstanden. Trækketovet, bolden, pinden, der bliver ustandigt kastet, og det her, godbid, du evigt altid giver dem. Vi skal have nogle helt andre måder at træne på. Jeg siger ikke, at det er helt galt, det her med godbidder. Jeg siger, det er helt galt, det her, fordi godbidderne er fine nok.
i de rigtige mængder, men du skal stoppe med det igen, og så skal du bruge noget helt andet. Jeg skal nok forklare det lige om lidt. Det var bare lige for, at du tror, at det er positivt. Det er det ikke, fordi hvis du gør din hund afhængig, det er jo ikke positivt. En uafhængig hund, der vælger af egen fri vilje, jamen det gør min hund også, men du kan se, at den løber selv efter pinden. Og det er ikke egen fri vilje, det er stoffer inde i kroppen, der gør, at der er, det skal jeg have, så får jeg det her adrenalin, som de kan få for meget af, og det kan de ikke med det her stof, som jeg kommer til at tale om. Lad mig prøve at vise det her op på tavlen. Nu håber jeg, at det her virker. Det gør det. Her har vi en hjerne. Det er hundens hjerne. Det er hjernen. Inde i den, der sker en hel masse. Og når du giver din hund et belønningsbaseret, en godbid, så sker der det, at den siger, hov, det gider jeg godt, fordi at det her med mad, det er rigtig godt, det er sikkert, det siger hunden, det vil jeg gerne. Og der kommer både adrenalin, og der kommer noradrenalin, og der kommer dopamin ind. Så siger, fedt nok, ikke? Så der kommer altså dopamin. Der kommer dopamin. Der kommer adrenalin. Og der kommer noradrenalin. De tre ting, de kommer ind i kroppen. Man kan sige, men det er rødt. Men hvad er det sikre, som jeg lige sagde før? Det sikrer, at hunden gentager det, som du lige har haft lavet. Det vil sige, du gør det her. Den går ud og laver en øvelse. Lad os sige, du kaster en godbid, den kommer tilbage. Den får et trækkeskæld ned, og du trækker med. Og så tænder der nogle endnu flere ting op i hunden. Det vil sige, den ikke er i balance nu. Den er i action. Og det, der sker, det er, hvis du bare gentager det, så siger du, så får jeg det, og så får jeg det her som belønning. Jeg vil gerne have, at vi ender med, jeg sagde ikke, at vi skal starte med, jeg siger, at vi gerne have, at vi ender med, at vi ikke belønner hunden, men at vi anerkender. Og der er stor forskel på at belønne og anerkende. Og det skal jeg nok også komme ind på. Jeg skriver det herovre, så den grønne, når jeg tager den blå, så anerkender. Anerkender. Og belønning. Det har vi her. Jeg kan skrive den med grøn, fordi den kan være ok. Den kan være ok, den her. Det røde er ikke godt. Og det grønne kan være ok. Og det blå, det er det, vi skal. Det, der ligger i det her, det er, at vi er nødt til at forstå, hvad det er, der foregår inde i hundens hjerne. Når vi gør de her ting, så har jeg lige sagt det der, at det er, at så kommer de her ting, og det. Og så siger, sådan har vi gjort, og sådan har vi lært siden 70'erne. Dengang Arne Salgren sagde, hey, vi skal gøre det på en helt anden måde. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Og det er godt, at vi kommer væk fra alt det her negativ, rigtig negativ træning og hårde træning. Men bare fordi det er en anden form for træning, og det har også været godt nok til på vejen, indtil vi altså har fundet nogle nye metoder og nogle nye måder at gøre det på. Nu skal I bare have en forklaring på, hvorfor at det er, at I skal holde op med det, I gør, og begynde at træne på en anden måde. Og det gør man i små doser på vejen derhen. Det, der sker, det er igen, hvis det er, at jeg giver kokain, en sexpack eller seks blødskumskager, lad os sige det, jamen så vil dem, der er afhængige af det, eller bliver afhængige af det, de vil jo godt, de vil jo gå igennem ild og vand. Det er faktisk så stærkt et middel, det her. Det her, det er så stærkt et middel, dopamin, som man troede var et lykkemiddel. Det er det ikke. Du bliver lykkelig, ja, i et kort øjeblik. Men det gør narkomaner også af drugs. Hvis vi skal væk fra det, og det synes jeg egentlig, vi skal, det betyder ikke, at du ikke kan gøre ting i små doser. Det kan du godt. Men så skal vi hen i noget, der hedder serotonin. Serotonin er det helt rigtige lykkemiddel. Og så kan man sige, hvad er serotonin? Serotonin er også et stof, der kommer ind i din krop. Jeg vil næsten sige på næsten samme vilkår som det her over. Bortset fra, at det her, det kan du få for meget af ved at træne for meget. Det her, det kan du ikke få for meget af, serotonin, ved at træne for meget. Du kan få noget, der hedder et
serotonin-syndrom, og det er, hvis du får det, for eksempel serotonin, det er noget, man giver i lykkepiller, sjovt nok, fordi det er sådan et lykkemiddel, men der får man så meget af det, at hvis du har noget andet sovemiddel, for eksempel samtidig med, så kan du godt få for meget af det, fordi vi har stoppet det ind i dig, fordi vi har, eller du har givet en pille, du har givet en sprøjte, lægen har, alle de her ting, så kan du selvfølgelig godt få det. Men hvis nu ikke gør det, det er for eksempel også i kalden hos dyrlægen, og det er, at din hund ikke kan være lige nytårsaften, så kan du også give pille for altså kalden, og der er også serotonin i. Og serotonin sikrer egentlig, at det er, at din hund egentlig får slappet lidt af, og den bliver rolig af det her. Hov, hvad sagde de der? At den bliver rolig, og at den egentlig begynder at komme i balance. Men får den for meget, så begynder den at få rystetur, og så bliver den endnu mere bange. Så hvis du giver den overdosis af kalden, så er det heller ikke godt. Du må kun gøre det, som dyrlægen eller lægen anbefaler i det her tilfælde. Men der er mange andre ting, der skal være på plads inden. Serotonin er en ting, som vi bruger rigtig meget i vores træning. Jeg har gjort det de sidste 10 år. Og jeg vil egentlig godt sige, at serotoninen, den kommer, det er også en naturlig ting, der er i din krop. Men det skal være i balance. Ligesom alt muligt andet skal være i balance. Du kan være i balance, du kan være i ubalance. Du kan være for højt af noget, eller du kan være for lavt af noget. Så kan vi være lige. Ligesom på vippen, når vi er voksne, og vi skal vippe med vores barn på 8 år, som vejer x antal kilo, og du vejer 80. Ja, så går vippen jo sådan, at du skal selv lige. Det er altså ikke en lige vægt. Der skal flere børn på, før det kommer på en lige vægt. Og lige vægt er altid sjovest. Lige børn vejer bedst. Så din krop skal også være i balance. Det kommer for eksempel i din rygmarv. Der er serotonin, som også udskiller sig. Det kommer sjovt nok også ned i din mave. Så det er heller ikke ligegyldigt, hvad vi spiser. Serotonin kommer også ud af det, som du spiser. Så det er ikke ligegyldigt, hvad du giver din hund. Der er, jeg skal nok smide et link op her, hvor I kan se, hvor der er meget serotonin i. Og altså i forskellige føde. For eksempel rå, og det skal være rå hjerte. Altså rå hjerte for kalk eller okse. Der er vanvittigt meget. Der er faktisk 2.000 mg per 100 gram hjerte. Og det er rigtig meget. Så det skal man også passe på med at give for meget af. Men der er også i æg, og der er i mange forskellige, hvad hedder det, ostesorter. Det er i alle ost. Men i for eksempel revet ost, som man sagde, ost, er der også rigtig meget i. Der er også nogle af vores fjerkræ, flere af vores fjerkræ, and og kalkun og kylling og alle de her ting. Og det vil sige, så får de det på den naturlige måde, og ikke en kald pille. Der er også nogle andre ting, som der spiller ind her. Serotonin, og det er der, hvor træningen begynder at blive sjov nu, det er, at den kommer ind, et, med massage. Altså, hvor vi masserer. Ja, man ser min hund hver dag. Ikke fordi de står i kø, og du ved, så tager jeg nummer 1, 2, 3, 4, 5 derude af. Nej, men i løbet af dagen, så får jeg masseret min hund. Stille og roligt. Og de stiller sig bare op, for det er jo blevet vant for dem. Fordi det giver også serotonin ud i kroppen. Og kæleøvelserne, det er jo derfor, vi har noget, der hedder en kæleøvelse. Det er jo, at det er, at hvor vi kæler hunden, du ved, hen over mundvinen. Det kan også godt være, at du gør det som hundetræner, eller lærer dine andre, at det skal de gøre. Men nu får du forklaringen om, at du skal ikke samtidig give den gode. Nej, du skal bare anerkende den for det, den gør. Lad os nu se, at den sidder her ved siden af dig. Vi har noget, der hedder øvelse 1, det vil sige, sidder ved siden af dig, og egentlig bare være rolig. Når hunden egentlig sidder der, og egentlig er der, ja, til at starte med, så får den en godbid bare for at kigge på os. Ligesom du gør. Det er også fair nok. Meget hurtigt efter, når jeg siger meget hurtigt efter, så er det tredje gang, så får hunden altså ikke bare for at sidde og kigge op på dig. Så får den ikke for det mere. Og når det er en spritny hund, altså en hund, som ikke har lært det, så vil den jo hurtigt give op. Det vil sige, at den siger, jeg har lige kigget på dig tre gange, og det gav noget. Nå, nu giver det ikke noget. Så bliver jeg sådan lidt utålmodig, og hvad sker der så? Det er et tegn på, at det er, at de har for lidt serotonin i kroppen. Så begynder den at kigge sådan lidt rundt. Sådan her. Og der er det, at du gør noget andet i stedet for. Så starter du med igen at give en godbid, men bare under hagen. Og så går den til god. Altså det, vi kalder for en surprise godbid. Vi er stadig uden belønning. Men nu belønner jeg jo ikke for at kigge på mig. Nu belønner jeg hunden for at scanne verden. For at se, hvad er det, der sker derude. For det er jo det, jeg godt vil have på den lange bane. Det er, at min hund kan håndtere alt det, der er derude. Og jo mere serotonin, der er i din krop, ikke i overflod, altså med piller og stråler, skulle jeg sige, piller og hvad hedder det, altså som medicin, ikke sådan,
men på den naturlige vej. Ved at du bruger det i træningen rigtig, rigtig meget, og at du giver det rigtig fod. Så gør det jo rent faktisk det, at det er, at din hund den kommer mere i balance. Den bliver hurtigere og rolig. Den kommer i balance på den måde, at det er, at det er anti, man bruger det til det deprimerede menneske også. Det er det, der er i lykkepiller. Det er også i lykkepiller. Sjovt nok. Og så var det i 24 timer, og så falder folk til ro, ikke? Og er lykkelige, synes de. Det er de jo så ikke. Men de bliver ikke afhængige af det. Men de kan få en til. Men det, kroppen skriger ikke efter det på den måde. Den skal selv producere det. Den skriger efter det her. Det skriger den efter, som kokain og alle mulige andre. Hey, det vil jeg have. Jeg vil have det her. Jeg vil have det her. Det gør det ikke med det her. Så længe du producerer det selv. Og hvis du bruger det i træningen. Næste skridt, det er, at hunden får ikke for at kigge på dig. Den får nu heller ikke for at sidde og scanne. Nej. Det vi gør nu i stedet for, det er, at vi anerkender den for det, den gør. Det vil sige, vi tager egentlig bare hånden ned, kæler den lidt på øret til at starte med, at sige, hvad er det? Og så står du bare stille med hånden. Det ved du også godt som hundetræner, men dig som hundeejer kan også godt selvfølgelig få det med. Så holder du egentlig bare hånden stille, så begynder du måske at lege lidt med den, men du holder den bare stille. Så opgiver den, fordi den er noget, det skulle ikke bruge til noget. Og der kan du lige så stille og roligt begynde at nulle din hunds ører. Lige så. Og der. Der kommer serotonin ud i kroppen på din hund. Og det er et rigtig kærlighedsmiddel. Det er, fordi du kan ikke få for meget af det. Det er faktisk noget, der deponerer sig, hvis den får for meget. Så deponerer den sig. Det er det, man bruger i lykkepiller. Den går ind og deponerer sig, og så frigiver den det lige så stille og roligt. Det, der er her med den her, det er, at hvis den får for meget af det, jamen, så deponerer det sig også, og så kommer det stille og roligt ud, når den skal bruge det. Og det er det, der er hele forskellen på serotoninen, altså hvor vi anerkender, at du godt skal, at du bare kan sidde der. Så begynder vi at nulle den i træningen. Du godt skal. Altså anerkendelse. Så kommer vi ind i fase 2, og det som vi kalder fase 3. Fase 1, det er belønningen. Det er fint nok. Fase 2, det er, at den begynder at være rolig. Du ved, så får den jo ikke bare for at sidde og kigge på dig. Nej, den får heller ikke bare for at sidde der. Nej, den får for at sidde der, og så begynder den at puste ud. Og så kommer din hund lige så stille og roligt hen. Det gør den ikke helt i starten. Det tager tid, fordi den skal selv begynde at gøre tingene sig selv. Kommer ind og tilbyde sig om, så egentlig sætte sig. Men ikke sådan her. Og så har du trænet det her. Den skal ikke komme ind og sætte sig ved siden af dig. Og lave det. Altså, kom. Så er det her, det er brugt. Og det dutter ikke. Og det er det, som jeg egentlig opponerer imod. Det er, at din hund skal komme sådan her. Og du egentlig bare står der. Og så kommer din hund, fordi jeg er ude på marken, jeg er et eller andet sted. Så kommer han hen, sætter sig ned ved siden af dig. Og forventer måske lige, at den får det her. Men det gør det afslappet. Og det er det, der er vigtigt. Det er, at den er afslappet. Vi skal ikke have anspændte hunde. Det er derfor, vi har så mange hunde i ubalance. Alle sportshunde, de er i ubalance. Der findes ikke en sportshund, der ikke er i balance. Altså, de er ikke i balance. De er i ubalance. Og det er de, fordi vi kører op på det her. For du kan ikke få begge dele på en gang. Du kan ikke både være junkie og ikke junkie. Du kan ikke både være alkoholiker og ikke alkoholiker. Det kan ikke altså gøre. Enten er det, eller også er det ikke. Så jeg tror, at det er, at jamen, vi har også en rolig familiehund. Nej! For der kommer en negativ kollision ind i hunden, når det er, at du laver det her i overflod. Altså det her med trækkelejen, og du gør det for længe. En hund vil stoppe selv. Hvis de nu levede hundnaturen, så vil det her, det vil komme ind, fordi der er også noget, der er positivt med adrenalin, det er, at når de skal bruge det til jagten, så skal de kunne løbe hurtigere. Rådyret får det også, at der lige nu, jeg skal løbe endnu hurtigere end den, der nu fanger. Og så finder hunden selv ud af, når der er gået 1,5 minutter, og den ikke kan fange den. Den stopper. Altså hunden finder selv ud af det, og det vil sige, at systemet siger, det er ikke smart det her, jeg stopper. Så får den ikke for meget. Det betyder ikke, at den ikke vil gøre det igen, fordi den skal jo have noget at spise, hvis vi nu bare er ude i naturen. Og det er også sådan, er vores hunde. Jeg siger ikke, at vores hunde er hunde. Overhovedet, jeg ved godt, den nedstammer derfra. Men de kommer rent faktisk fra 29 forskellige arter, og ikke kun hund, og ikke kun hund. Og også både bjørn i dem og alle mulige andre ting. Tilbage til det her med, at vi kører serotonin ind i træningen. Der er forskel på belønning og anerkendelse. Belønning, det er, at du skal præstere noget for at få en belønning. Du skal altså som OL-deltager svømme 100 meter for at få en eller anden medalje, eller så fik du ikke en medalje. Enten blev du nummer 1, 2 og 3 og fik guldsøl og bronze, eller så blev du nummer 4 og fik en lang næse. Og sådan er det. Men jeg håber, du har hygget dig på vejen, kan man sige. Og det har vi nok. Men, det hvor jeg vil hen, det er, at
Du skal altså præstere for mig, for at få min opmærksomhed. Nej. Og det er jo det her system, og den her verden, vi lever i, det er, at du skal gøre noget for mig, så får du. Og det er jo belønningsbaseret. Så kan man sige, er det godt? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, det er godt. Jeg synes heller ikke, det er godt med vores unge mennesker. Jeg synes heller ikke, det er godt i vores uddannelser. Jeg synes, at man skal bruge belønning som en lille del af det til at starte med. Og så begynder man at bruge det her serotonin i stedet for, altså, hvor vi begynder at massere. Vi kender udreagerende unge mennesker, som bor på institutioner og alt muligt andet. Hvad er der, der sker med dem, hvis det er, at vi ligger dem på en bænk og begynder at massere? De bliver sgu rolige. Hvorfor? Fordi der kommer serotonin ud af kroppen, og serotonin er et antiaggressivt stof. Så jo mere serotonin du har der inde i din krop som hund, jo mere i balance er du. Og man ser det også i flokke af dyr, af dem der, i hvert fald pattedyr, som har mest serotonin i kroppen, er dem der er i balance, og dem der er mindst aggressive. Dem, der har for lidt serotonin i kroppen, det har tendens til aggressivitet, fordi at de er blevet trænet ud fra det her. Nej. Jeg skal have. Og den tror jeg lige ud. Det var ikke så godt. Kommer der lyd på nu? Det håber jeg. Så det er rigtig vigtigt, at vi gør det på den her måde, og ikke at vi gør det på den her måde, fordi vi laver også aggressive hunde, ja. Og så vil du sige, ja, men min hund er også en familiehund. Ja, og politiet siger også, at deres hund er en familiehund, når den er derhjemme. Men den kan altså kun med dem, der er derhjemme. Fordi den har altså et stykke arbejde, den skal. Og jeg har stadigvæk til gode at se hunden, der godt kan være en familiehund, der bare slapper af. Prøv at høre, kortisol kan ikke forsvinde. Kortisol, det er altså noget, der kommer efter det her. Så begynder der at komme negativ kortisol, når du får alt for meget af det her. Jeg skal snakke om reptorer også lige om lidt. Men når det her det kommer ind i din krop, og det får for meget af det, så har vi nogle reptorer inde i kroppen, eller inde i hjernen, som egentlig siger, når jeg får det her, hvor skal jeg smide det hen, og hvordan skal jeg behandle det? Hvis det er mad, så smider den det ned i mavesækken og siger, der skal det nok der, og så er det der, så kommer det derhen. Og de her reptorer, kan man lige sige, det er sådan nogle, der opfanger og siger, hvor skal jeg gøre af den der handling, som der egentlig er sket inde i nervesystemet? Inde i nervesystemet, og det er det, der er vigtigt. Ro på nerverne, ikke? Får du for meget af det, adrenalin, noradrenalin og dopamin, så får du så meget, at den siger, hey, nu får jeg mere og mere. Det vil sige, at den skal åbne en ny reptor, og flere reptorer, for at kunne optage alt det her. Det er ligesom en ryger, for eksempel. Det er derfor, du ryger mere. Så ryger du. Hvorfor ryger de fleste 20 cigaretter om dagen? Det gør de, fordi der er 20 i en pakke, og det er sådan meget behændigt. Så finder man ud af det. Men hvorfor nøjes man ikke bare med at ryge 10 eller 5? Det gør man ikke, fordi at det er, at når du så har røget nummer 6, 7 og 8, så siger hjernen, dine reptorer, at nu kommer der det her ud i kroppen. Så må jeg lige åbne for nogle flere, så der er plads, så jeg ikke bliver, så jeg ikke kaster op af det. Og det er det, der sker. Og derfor så udvider de sig, og det vil sige, så er der plads til mere og mere. Det er det samme, når du spiser flødeskumskager, eller bare god mad, der er det godt, kan lide god mad. At din mavesæk egentlig også bare udvider sig. Og så er der plads til mere og mere. Det vil sige, du skal spise mere og mere og mere, før du egentlig får ondt i maven og siger, nu er jeg også med, ikke? Det er også derfor, man laver ballonoperationer. Putter en ballon ned, så mavesækken lynhurtigt bliver mindre. Og det vil sige, der skal mindre mad til, før at det er, at du får ondt i maven og siger, jeg stopper. Og så er det, du begynder at tæve dig. Sådan fungerer det, kort sagt. Det her serotonin, når vi bruger det i træningen, får du så en skarp træningshund? Nej, det gør du ikke. Du får ikke en skarp træningshund. Du får ikke en, du kan gå til prøver med. Du får ikke en hund, du kan få medaljer med. Du får ikke en hund, som gør andet, end at du kan lave en fuldstændig de samme øvelser, som du laver i dag, om det så er agility. Det går bare ikke stærkt. Du kan i øvrigt også lave det med slow agility i dag. Og det er jo rigtig fedt, fordi der er nogen, der begynder at sige, hey, vi kan godt bruge det på en anden og en sjovere måde. Og det er det, det handler om. Så hvis du bruger dit kæl og din anerkendelse, jamen jeg anerkender også min hund, altså dig der allerede nu, hvor vi er herhen i videoen, og siger, det er noget plader, det du siger, det er fair nok. Fortsæt du bare med det, du gør. Du lærer det nok en dag, eller så lærer du det ikke. Og det er også fint nok, fordi du er nødt til at... Og
erkende først, at det er, at okay, det er fandme sådan, det er. Og så er du nødt til at acceptere, at det er sådan, det er. Og så er du nødt til at tage en handling og sige, okay, hvad gør jeg så? Hvor søger jeg lige, at jeg kan finde ud af det og gøre det på en anden måde? Så er de tre ting ikke til stede. Prøv her. Men så flytter du dig ikke alligevel. Og det er fair nok. Det er jo ikke min opgave at flytte dig. Det er bare min opgave at fortælle mine kunder, som er rigtig mange, fordi vi har vores online hundetræning jo inde i vores univers i onlinehund.dk, og fortælle dem, hvorfor er det, at vi gør det, vi gør? Hvorfor er det, du gør det, du gør, som kursist hos os? Og forstå det. Så det er vigtigt. At de andre hundetræner ikke gør det, kan det mig selv om. Og I kan også sige, jamen det er ikke godt nok det, du siger, Henrik, at du er bare en klovn og alt muligt andet. Ja, det er fint. Så vær du bare der. Det må du selv om. Så er du ikke parat til at flytte dig. Men det er også okay. Nogle de er ikke parat til at stoppe med at ryge, men så lad være. Nogle er ikke parat til at holde op med at tage junk, så lad være. De skal hjælpes nogle gange. Tit af deres familie. Alkoholikere, det er det samme. Så du er bare der, hvor du er, og det er fair nok. Men serotonin er bare, jeg vil lige ved at sige, så stærkt et middel. Det er det ikke. Det er nemlig et mindre stærkt middel end det her. End dopamin, adrenalin og noradrenalin. Det er et stærkere middel, eller et mindre stærkt middel, for det her, det vil de gå igennem ild og vand for. Man har faktisk, og nu bliver det rigtig interessant, man har lavet forsøg, prøv at høre her, vi snakker om 2021, og den her er optaget i november 2021. Man har lavet forsøg med mus, som fungerer på samme måde, så både mennesker og hunden, ikke? Hvor at man gav dem crack, altså kokain, og du får også dopamin af at spise mad. Så de er jo også afhængige af at spise mad, så de skal jo spise mad. Man havde troet her, mad, så havde man nogle mus her, så havde man en plade her, så havde man en afskærmning her, og den her plade, strøm. Så skal de her mus, de skulle altså hen over den her plade, hvor de fik strøm i fødderne, for at komme hen og få kokainen. Altså hvor maden var fyldt med kokain, for at få deres kokain. Man kunne skrue rigtig, rigtig højt op. Altså musene gik derhen, der var ikke strøm i til at starte med, så skruede man langsomt op. Og du skulle og musene var her. Og de var ligeglade. Jeg sagde, nå, hvad sker der lige? De gik hen, for de skal have deres kick, det her. De skal have deres træningskick. Når du træner, de skal have deres træningskick. Det samme gjorde de her, og de var altså lidt ligeglade med, at der var strøm i, fordi det her, det var meget, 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 meget vigtigere for dem. En sexpacken er meget vigtigere for alkoholikeren. Cracken er ligegyldig. De vil svømme over Christianshavns kanal for at få fat i det, selvom de ikke kan svømme. De er ligeglade. De er jo heller drukne for at få fat i det. Her, der galt det samme med musene. Du skulle skrue rigtig højt op for strømmen. Så gjorde man noget andet. Så brugte man med serotonin, hvor man gav dem serotonin. Lavede nøjagtigt det samme. Strøm. Undskyld, jeg ikke skrev så pænt. Og så en masse mus. Serotonin. Kokain. Serotonin. Så gav man musene serotonin. Og så gjorde man det samme. Og her der skruede man altså højt, rigtig højt op for strømmen. Før end at musene sagde, ah okay, så holder jeg op. Her der stod man også nedefra, skruede op for strømmen. Musene var herinde, men man kunne næsten ikke skrue op for strømmen. Som de fik i fødderne. Hvor de så sagde, ah okay, så skrider jeg ud igen. Hvorfor? For det er, at de ikke er afhængige af det her. De siger, det kan godt være, jeg er afhængig af mad, og jeg skal have mad, men jeg kan godt vente. Og det er det, serotoninen gør. Det er, at de laver altså en hund, der har sund fornuft. En hund, der er i balance. Ikke en hund, der er afhængig. Men en hund, der er uafhængig af dig som menneske. Af dig som, jeg hader ordet ejer, for det kan man overhovedet eje nogen andre. Af dig som hundemenneske, der har den her hund. Og det er den store forskel. Og det har man nu bevist. Og det er jeg jo glad for jeg har gået og trænet med det her i 10 år. Det man også har, det er, at man har jo kun kommet frem til, at der er 5 receptorer,
eller ja, reptorer, som har noget med det her serotonin at gøre. Og man er jo godt klar over, at der højst sandsynligt er flere hundrede reptorer, der reagerer på det her. Men der er man ikke kommet endnu, fordi det er først lige præcis nu, at man har fundet ud af at gøre. Og det er noget, man har lavet i Danmark. Jeg tror, det var på Aarhus Universitet. Aalborg eller Aarhus, jeg kan ikke huske det, må ikke slå mig op på det. Som har fundet ud af at lokalisere, hvor at serotoninen er i kroppen på musene. Det vil sige, at det kan, man kan ikke se det. Du kan ikke engang, serotonin kan du ikke se i et mikroskop. Du kan ikke engang se det i et mikroskop, så småt er det. Så det, der er interessant, nu har jeg jo selv lige været igennem cancerforløb, og der får jeg jo noget, der hedder, hvad hedder det der, når jeg er inde og bliver MR-scannet, hvor man så kan se det, så får jeg sådan noget væske ind i kroppen, som gør, at de kan se, hvor, hvis der skulle være cancer, hvis der er noget, ikke? Og det samme gør man lidt, det er vist ikke væske, men det gør, at det er, at de kan følge dem, hvor er serotonin i kroppen, og det er sprit nyt, prøv at høre, det er som i helt sprit nyt. Og det er jo interessant at finde ud af, hvad er det, der sker. Og på den måde kan vi også finde ud af, hvad kommer der flere reptorer og alle de her ting. Men vi kan lige så godt træne efter det. Og så drop det her. Drop nu det her. Det er negativt. Det er negativ træning. Sådan der. Negativ. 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 Det hernede. Det er positivt. Det er positiv træning. Og det er det, fordi at det er, at din hund ikke bliver afhængig af dig. Den bliver ikke afhængig af dig som menneske. Den bliver ikke afhængig af en genstand, af en pind, af en bold, af en repetering evig og altid. Nej, den kan godt bruge sin sunde fornuft. Jeg vil jo sætte mig ned og våge den påstand, at hvis du står ude for en møns klint, og du har en træningshund, der virkelig er, jeg skal komme efter dig, og du smider porten, så springer den ud. Ikke? Så ja, ja, lige et øjeblik skal jeg hente den. Skud i roen, ikke? Jeg tør ved på, at en af mine hunde vil sige, du er en klovn, du kan sgu da hoppe selv. Og det er jo fordi, det er ved deres fulde færd. Og det gør det af kærlighed. Stop nu, han har ikke alt det der fisk kærlighed. Min hund, den elsker mig også. Der ligger oppe hos mig i sofaen og alt muligt andet. Det er ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, at dig, der egentlig ikke gør særlig meget med din hund i træningen, og egentlig bare har den, og egentlig bare hygger med den, du har ikke alle de her udfordringer. For du hygger med den, og du laver bare de her ting, og så laver du lidt træning. Men det, der sker for dig som hundeejer, det er, at du går ind og kigger på samtlige hjemmesider og ser, åh, de træner ud for det positive, de gør sådan og belønningsbaseret. Og så gør vi jo det. Så er det jo det, vi gør, for det er jo det, vi ser. Jeg postulerer bare, at det ikke er positivt, for din hund bliver afhængig af det her. Og det er ikke særlig godt. Mine hunde gør ikke noget for at opnå andet end at være sammen med mig. De gør det, fordi de kan betale sig. De gør det. I har måske set Onni og Smilla. Nu ligger hen her lille Lulu her, ikke? Bare lige få en kæle. Ja, det er hyggeligt, skat. Onni og Smilla, mine to små dyr kvosler, har I måske set træne med rigtig mange hunde, der er aggressive og alle mulige andre, hvor de egentlig bare ligger og egentlig bare er der. Det, de forventer af mig bagefter, det er faktisk, at de får noget kæl og noget massage. De forventer ikke en frygtelig masse godbidder. De får også nogle godbidder på vejen, fordi de bliver ikke stresset af det. De er altså 10-12 år, ikke? Så de har fundet fuldstændig balancen i, hvordan det er lavet. Det gjorde det heller ikke, da det var 6 og 8 år. Så det er egentlig bare, er det rigtigt, det vi går og gør derude? Og er det rigtigt, det du går og siger? Mit postulat er, at det er det ikke. Det er ikke rigtigt, det du gør. Og det er sgu helt fair, at du gør det, du gør, fordi du er uviden. Men det er faktisk ikke fair at gøre det, du gør, hvis du godt vidste det, som jeg har snakket om her den sidste halve time, tre kvarter. Så er det ikke fair. Fordi så gør du det, fordi det er, at du har en vane i, at det her det er bedst. Og vi trækker vaner af jo også noget, hvor det her det fungerer for mig. Altså enhver klovn kan jo tage en godbid og få en hund til at gå ved siden af sig. Det skal du sgu ikke være hundetræner for at finde ud af, hvad? Nej. Tror du, den gør det for dig? Nej, den gør det for at få den her godbid. Og så er det, vi bliver ved at gøre de her ting. Og så holder vi os i det. Ja, det virker. Det virker. Godbid virker. Belønning bevirker. Ja, det virker. Men hvis du kun bliver der og ikke går videre og siger, du skal ikke gå ved siden af mig og slappe af. Ligesom I ser, når der er mine hunde, de går på tur med mig. De går egentlig bare tuller. Det er en tullehund. Ej, hvor har jeg fået skudt i skoen mange gange. Hold kæft, din hunde, de er sløve, Henrik. De laver ikke en skid. De er balance. De er bare i balance. Fuldstændig i balance. Det er det, det handler om. Det handler ikke om, at det er, at
de bliver alt muligt, du ved. Nej, de er bare i balance. Og det vil jeg også ønske, og det er faktisk min vision og mit mål, og det har det været de sidste 10 år, da jeg startede på det her. Det er min vision, det er, at vi kommer tilbage til, at vi gør alting til ingenting, og egentlig ikke kører på præstationsræset. Og så tager vi og dropper alt det her sporttårn. Ja, jeg får da masser af høvel for alle dem, der har sporttårn nu. Bare gør det. Jeg er ligeglad. Fordi hvis jeg bare kan flytte nogen, hvor de siger, jeg vil egentlig gerne derhen, hvor jeg egentlig bare har en afslappet hånd. Tja. Så det her, altså vejen. Så det var lidt om serotonin, om hvad en virkning det har. Og beviset er her. Det er evidens, du kan selv søge det. Og den negative træning er altså det, vi gør i dag med det her. Som sagt, måske fordi du ikke ved det, og så er det fair. Hvis du ved det, så bliver jeg bekymret. Men du kan se det inde på vores side, hvordan vi træner os selvfølgelig, det er klart. Så god dag til jer andre. Så vil jeg egentlig måske tage hen her lille lukkefisen. Kun lige så meget.